Thank you. Se, de bliver rigtig glade. Sådan noget, det man skal gøre til folk. Oh my god, jeg vil kun mellem dig. Jo, men jeg skal lige spørge om noget. Ja. Vil jeg ikke tage nogle popcorn? Hvorfor? Fordi at folk siger til mig, at jeg selv optager. Er du selv optager? Det siger folk til mig. Nå, okay. Har du gjort noget med dem? Nej. Sige appelsin! Appelsin! Popcorn. Hallo, jordbær til 10 kroner! Hvorfor kommer der ikke nogen? Det er jeg. Yay! Ja. Er de gode? Det tror jeg, det er spanske, og jeg er selv fra Spanien. Jamen, har du smagt dem? Sådan alt spansk snakker. Hallo, jordbær til 10 kroner! Kom nu! Det er ikke mig, du betaler til. Det er ham, du betaler til. Jeg tager bare sådan en med. Ja, og så betaler du op til ham. Yes. Popcorn? Why? It's good. You want to have popcorn? No. Okay. Are you Makka Bakka? Yeah, I got you. Okay, wait. Are Jylland and Denmark ikke to forskellige ting? Nej. Nå, det må I undskylde. Vi ses, strøget. Hej. Hvad er ild? Fucking luder, mand! Hallo, hvad giver du? Ærligt, hold. Er det dig? Ja. Hvad laver du? Er du dum? Er du dum eller hvad? Skal jeg smadre dig nu, eller hvad? Hvad giver du mig stød for? Ved du hvad, jeg skulle ikke give dig stød. Du har lige stået og givet mig stød. Hvad fuck er det, du laver? Er du dum? Nej, fuck af. Det var fucking lighter. Det var ikke en lighter, det var stød. Nej. Ja.